Og velkommen til sæson 5 her, Den Falske Frelser. Du hører Heidi Frege, a.k.a. Hundragen. Sæson 5 handler om en kvinde. Hun har i årevis turneret land, rige, krisecenter, tv, radio rundt med sin offerfortælling. Hun er offer for sin voldelige ekskæreste. Han har forsøgt at kidnappe hende, han har forsøgt at henrette hende, han stalker hende, chikanerer hende, og hun frygter at blive det næste partnermor. Sagen er bare, at det er løgn. Hun har sågar formået at få sig en førtidspension på den her løgn. Alt det her ville jo være fuldstændig ligegyldigt, så frem det ikke var fordi, at der med den førtidspension følger en erstatning fra staten på 2,4 millioner. De 2,4 millioner ligger nu til inddrivelse hos hendes ekskæreste fra staten. Så derfor har vi talt med ekskæresten, vi har talt med hans ekskærester, vi har talt med vidner fra den by, hvor de kommer fra, vi har talt med andre vidner, vi har talt med andre ofre, og alt det præsenterer vi her. Velkommen tilbage til Ondskab i Forklædning. Hej Heidi. Hej Dut. Så er vi her igen. Det er vi i hvert fald. Tænk, der er allerede gået nu igen. Ja, men det går hurtigt. Ja. Det er far bare sted. Ja. Er du klar over, at vi har lavet, jeg tror vi er oppe på 26. afsnit nu? Er det rigtigt? Siden vi startede op i november måned. Mange efterhånden. Ja, det er faktisk ret Vi vildt. vælter bare ind med sager. Ja, det gør det faktisk. Vi er lige blevet kontaktet om 2 andre sager. Ja. Det er ret vildt. Ja, jamen jeg ved snart ikke, hvordan skal vi få tiden til det. Ja. Så. Nå, men vi er stadigvæk på sæson nummer 5, og det er Den Falske Frelser. Ja. Og sidste uge, der havde vi Kenneth på besøg, og det har vi sådan set også i den her uge. Hej Kenneth. Goddag igen. Du er vendt tilbage igen. Ja, det er jeg. Og i sidste uge, der havde vi lidt tekniske problemer, fordi der Kenneth sørgede lige for, at vi lige skulle, skulle have lidt ekstra arbejde, men det er helt okay. Ja, fordi vi plejer jo faktisk aldrig nogensinde at redigere eller klippe eller gøre noget som helst i vores podcast. Men Kenneth, der gjorde vi det. Ja. Og vi håber jo selvfølgelig, at den her gang, så slipper vi for det. Er vi enige om, at det lyder også lidt forkert, I redigerer i det? Det var kun fordi, jeg nævnte navnet 2 gange. Ja. Vi redigerer ikke. Vi er bare lige nødt til at fjerne noget. Det er det. Men vi gør det ellers aldrig. Nej, alt hvad vi gør, plejer at være one take. Men den her situation, yes. Det er jo fordi, jeg har bundeknolden med. Han kan ikke huske reglerne. Nej, og det er helt fint. Og ved I hvad, det er jo fredag, og jeg tror, vi er der, hvor vi snart gerne vil have lidt fyreaften, og det er sgu fair nok, som var det også sidste uge. Men lad os lige opsummere historien her, Heidi. Kan du gøre det? Jamen, det kan jeg da. Vi har Kenneth med her, og Kenneth sidder og fortæller om, hvordan han har oplevet at blive gjort til krænker og overfaldsmand og stå med en erstatning på 2,4 millioner. Han skal betale til det menneske, der faktisk har løjet om ham, har krænket ham, har stalket ham, chikaneret ham, forfulgt ham og faktisk stadigvæk gør det. Mm. Og sidste gang, der talte vi om nutiden. Hvad det er, der er sket, hvordan vedkommende her, som er Kenneths gammel eks, som er XXXX. Ja, der er mange. Vi snakker 13 år tilbage, som har gået ud offentligt på national tv og fortæller om henrettelsesmetode, kidnapning, chikane, stalking osv. Ja, og er hun stadigvæk, hun er bange for at blive det næste partnermor og eller kvindemor, og hun lever på skjult adresse, og den har jeg ikke fået for lidt på. Og der, hvor vi også reagerer lige ud over selvfølgelig den her historie med Kenneth, så har vi jo andre, som også har taget kontakt til os. Ja. Det er, at hun rent faktisk også har et offerrådgivning. En offerrådgivning, hvor hun i tale sætter, at man har ret til at anmelde et andet menneske og så videre, og online noget krisecenter, halløj og så videre, og slå sig op som juridisk ekspert. Præcis. Sidste gang, der talte vi om selve forløbet, Kenneth. Vi
Du fortalte os lidt om, hvordan du har haft det i hele den her sag her. Du har fortalt os lidt om den erstatning der, hvordan du fik det, da den dumper ind ad døren. Du har fortalt os, at du allerede i forvejen havde betalt noget erstatning. Du har også fortalt os, at det eneste ønske, du havde, det var, at du aldrig nogensinde mere skulle møde din eks. Og alligevel så bliver du mindet om hende. Det har du sådan set gjort hele vejen igennem, på den ene eller den anden måde. Du har også fortalt os, at hun beder om et polititilhold på dig. Det gør hun faktisk 2 gange. Den ene gang, det er lige efter hændelsen i 2013, hvor du faktisk et eller andet sted bliver glad og spørger, om det er en, du kan beholde for resten af livet. Og så bliver du faktisk kontaktet igen i 2025, fordi der får hun den her store erstatning her. Hvor du nærmest kommer bag på dig, fordi du aldrig nogensinde opsøgte hende. Ja, lige nok det. Ja. Nej, hun får den i 24, så vidt jeg husker. Ja, erstatningen, men han bliver kontaktet. Ja, og det er efter, vi dokumenterede sidst, at hun går på national tv i 25 og siger, at hun er bange. Ja. Og så søger hun et nyt tilhold også. Det er faktisk dagen efter, at hun har været på fjernsyn over TV2 og fortalt de der ting, og hvor bange, og hun tror, jeg vil slå hende ihjel, og jeg ved ikke hvad. Det er dagen efter, hun søger polititilhold, sjovt nok. Ja. Hvad tror du, Heidi, når hun... at hun vælger at gå ud og tale om den her historie her, og pynter på den, og det er jo, man kan jo sige, det er jo pynt rigtig godt på det, når man siger, at man er blevet kidnappet og henrettet. Hvad er det? Hvad tænker du, at hun vælger så næste dag at skynde sig og tage kontakt til politiet? Jeg tror, det er taktisk. Jeg tror, det er taktisk på flere årsager. Jeg kan jo kun gisne om, hvorfor. Men et af dem kunne jo netop være, at hun sidder jo og siger, der er tilhold. Så må hun jo, kunne det jo tænkes, at hun bliver nødt til at skynde sig ud og få et tilhold, fordi der var jo ikke noget tilhold. Hun fik så heller ikke et nyt tilhold på ham. Derfra skal hun jo på en eller anden måde, kan man også sige, hvis man gerne vil have, at det menneske går i rette med, at de her ting er blevet sagt, kan det jo også være super fint at have et tilhold, så kan det menneske jo ikke retmæssigt kontakte en på løgne. Hvad tænker du, Kent? Jamen, det var angående tilhold, der går, hvor Københavns politi, Lotte hedder hun faktisk, kan jeg huske, hun kontakter mig og vil have det nye tilhold der i 25. Men der går jo, det er 10 dage, får vi brev om, at jamen, der står nærmest bare, at de griner lidt af hende. Der står bare, at de kan overhovedet ikke finde begrundelse for, eller grundlag for at lave det der på mig. Nej. Også fordi, at det første polititilhold, jeg får på hende, helt tilbage til dengang episoden var sket, og dengang, det vi snakker om i sidste afsnit, der har jeg aldrig nogensinde overtrådt polititilholdet. Nej, og i virkeligheden er det jo også det, der er så vanvittigt, fordi vi kan jo blive ved med at vende tilbage til, at hun køber et hus 800 meter fra dig, har søgt et polititilhold på dig. Du må ikke ud af hele det her land, og så et sted, hvor hun i virkeligheden ikke har noget at gøre. Jamen det kunne jeg lige godt tænke mig, Kenneth. Har du nogensinde på noget tidspunkt undersøgt, når man får sådan et polititilhold, jeg har ikke prøvet det, det har du jo også prøvet. Hvor tæt må man komme på vedkommende? Jamen det er sådan, at når hun får et polititilhold til mig, eller på mig, eller hvad det hedder, så er det jo sådan noget med, at hvis jeg møder hende på gaden, så skal man faktisk vende om og gå den anden vej. Og jeg tror også, at det var lidt for at genere mig, fordi at den by, jeg havde boet der i 7-8 år, inden at vi ligesom går fra hinanden, og så vælger hun at købe hus, og så tror hun skal bestemme. Og det er jo ikke den store by, jeg bor i, så der er ikke så mange handlemuligheder, der er ikke så mange muligheder for at tanke sin bil. Nå, men jeg tænker da også, det må da være svært, som du også fortalte tidligere, det kommer vi også ind på, at det er den første tank, du møder, når man kommer fra dit hus af og skal videre ind mod byen. Det vil sige, at hvis du ikke har særlig meget benzin på, at du skal ind og tanke, hun har valgt at købe et hus over på den anden side, hvad fanden gør man så? Fordi så er du sådan 100 meter fra hende, 50 meter fra hende. Ja, det er nok 50. Du har selv set det deroppe, kan jeg huske, vi var deroppe og kigge. Ja, præcis. Jamen, da jeg sidder i fængsel i 2016, er der jo de 2 betjente, der kommer op, og der har hun jo, jeg kan ikke huske, om det er 4 eller 6 punkter, hun har ringet ind og vil prøve at se, altså, at jeg har overtrådt polititilholdet. Og en af de punkter er, at jeg har tanket ind på den tankstation, hvor hun bor, hvor jeg siger til betjenten, jamen hvad fanden gør I, hvis I kommer kørende i jeres bil? Der er ikke mere brændstof på. Skal jeg så skubbe den hen til den næste by? Selvfølgelig kører jeg ind og tanker derind, og det er det min gode ret til. Ja, så tænker jeg, nu ud fra, hvad vi også, nu har vi jo været rundt og tale med så mange mennesker deroppe, at
hun i forvejen forsøgt, så vidt, nu talte vi jo med tankejeren eller passeren, der hed Guldborg til efternavn, og han fortæller jo, at hun havde jo faktisk forsøgt at køre ham ned i raseri, så jeg tænker, at den tank, efter sådan en episode, kan man vel knap selv have lyst til at tanke i sådan en, hvis man forsøger at køre ejeren ned. Det er faktisk lidt sjovt, du nævner det, fordi at der var noget, der hed Autobottler dengang, hvor man ligesom kan få 3 tilbud på at få lavet sin bil. Og det hjælper Emma mig med, og jeg har egentlig en okay forretning igennem Autobottler. Og da hun så flytter derop, og hun begynder alle hendes terrenmomer, eller hvad nu man kalder det. Chikane. Ja, chikane, der går hun ind og vælger at hjælpe Guldborg med, fordi han er jo egentlig min konkurrent, fordi han laver også biler, samtidig med at ejertanken har et lille værksted. Og får ham til at komme også ind på Autobottler, som en endnu større konkurrent til mig. Og det ender så med, at han laver hendes bil, og da han så spørger efter sine penge, der bliver hun så rasende, at hun er ved at køre ham ned, og hun ikke betaler. Så derfor, det var sådan, det var, ja. Det er rigtigt. Ja. Men han fortæller, vi har det på bånd, hvordan han fortæller om den her episode, som var ret voldsom faktisk. Vi tager jo netop til Nordjylland, Heidi og jeg, og laver en masse interview med forskellige mennesker. Vi har også blandt andet nogle af dine ekskærester. Ja. Men hvad vil du sige, Kenneth? Jamen det var bare, at han havde jo en lærling, Guldborg deroppe også. Ja. Ham er hun også ved at køre ned. Ja, det fortæller han. Fortalte, at det var ham og en af hans medarbejdere. Ja. Jeg sidder bare og tænker på, at havde du ikke nøje på? Altså hvis jeg havde en, der havde bedt om et tilhold på mig, og vælger at bo så tæt på mig. Jeg ville da få nøje på hver gang, og jeg ville gå ned i byen og skulle møde vedkommende og sådan noget. Nej, jeg er ikke... Ikke bange, men bange for, at situationen, som kan opstå, fordi når hun nu har det med at opdigte nogle historier, jamen så kunne hun jo sige hvad som helst. Men der var du ikke kommet i fængsel endnu på det tidspunkt, var du? Hun havde købt huset, inden du kom i fængsel, fortalte du. Jeg sad i fængsel i 16. Ja. Hvor mange år, ved du hvor mange år hun ejede huset? 5 år. Hun ejede huset i 5 år. Og så gik hun konkurs, fordi hun ikke fik betalt håndværkeren. For eksempel ham, der er Christian Elgaard. Elgaard, ham har jeg også talt med. Ja. Han er del med vred på hende. Ja, han fik jo også slæbt hende i retten og fik hende dømt for... Han fortalte også, at politiet begyndte at dukke op med historier. Hun havde anmeldt ham til politiet for alt muligt, og at han turde ikke længere sende en lærling derover alene, fordi at han var bange for falske anmeldelser. Ja. Grunden til, at hun sendte dem på porten, fordi jeg har jo snakket med Elgaard efterfølgende, fordi han er jo VVS'er i samme by, som jeg er i. Ja. Og der siger han til ham, fordi jeg spørger sådan lidt ind til ham, hvorfor stoppede du med at lave huset? Det var fordi, han har valgt at tisse ud i hendes have i arbejdstiden. Og da hun ser det, så beder hun ham om at skrubbe af, og han skal aldrig mere lave noget deroppe. Så billigt påskud var det for at undgå at slippe regning og for at betale. Ja, det var også det, han sagde til mig, da jeg talte med ham. Ja. Og så stjal hun hans værktøj. Ja, det sagde han også til mig. Ja. Og det blev hun faktisk. Ja, så vidt jeg husker, fortæller han mig, at han hun ville så indgå et forlig, eller hendes advokat ville, og det ville han kun, hvis hun fik en dom. Det er korrekt. Ja. Så der må ligge noget dom i Nordjylland i forbindelse med et forlig fra Elgaard. Så hvis Yes. Kenneth, vi går tilbage. Og nu, det bliver måske lidt hårdt for dig, men vi skal jo tilbage og snakke lidt om din retssag. Fordi, som vi også har snakket om tidligere, at hvis du skulle dømmes for det, du og M foretog jer den dag der, så ville du aldrig nogensinde være kommet i fængsel. Nej. Det var en kombineret straf, du fik. Ja. Og hvis vi lige starter op med, da du er færdig med at være kæreste med M, så får du en ny kæreste, og der er noget karneval, og I vælger at gå en tur i byen. Og der opstår så noget tumult ind på et værtshus. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, vi kommer ned på et værtshus, vi kom på begge to en del og kendte ejerne. Og der er 6 gutter inde, der holder karneval med, sammen med deres kærester. Og vi når kun lige at komme ind, hvor den største af dem starter med at kigge meget nedladende på min kæreste.
og bagefter går hen til mig og lægger hans hånd op på min skulder, og siger til mig, er der noget med dig? Og jeg tænker sådan lidt, hvem fanden er han? Stor gut, tatovering op af halsen og sådan noget. Jeg tænker, wow, altså, det kan godt være, at jeg, som man siger, der hvor jeg kommer fra, jeg er måske en god kafeteriabokser, så synes folk det. Men det er det her måske er, men jeg tænker sådan lidt, jeg bliver sgu lidt utryg. Og så siger jeg til ham, du skal ikke røre ved mig for det første. Så jeg fjerner hans hånd, og de andre kommer hen og siger, slap nu af, og så går de over igen. Men inden for 30 sekunder kommer han løbende tilbage og skriger mig ind i hovedet, dig og mig udenfor nu, så smadrer dig, du ved ikke, hvem fanden jeg er, og bla bla bla. Og man kan se på videomaterialet i retten, at jeg står med begge hænder i lommen og siger, sæt dig nu ned og hold din kæft og drik, jeg er ikke kommet for at lave ballade. Og de får ham væk igen, og tredje gang så kigger han på mig, og så peger han sådan på øjnene over, som I'm watching you, du ved godt. Og så laver han sådan en gestikulering, siger de hen over halsen, du ved, sådan en drabsgestikulering, som om han skal have halsen over på mig. Og så løber han. Og så siger jeg til min kæreste, nu bliver du nødt til at gå væk, fordi jeg tænker, hvad har han? Hvad har han? Kniv med en flaske? Hvad har han med? Og han har efterfølgende fundet ud af en hver slagsbror, ham der. Og i kampens hede vælger jeg at tage et askebær, der står på bordet, og så går det ligesom helt i slow motion, for jeg er fuld af adrenalin, de er 6 gutter, jeg står alene med en halvfuld kæreste, altså jeg er sgu bagud på point. Og så vælger jeg, da han kommer om hjørnet og slår ham, med det her askebær. Ja. Vi skal lige sige, at alt kan ses på den her video. Ja, og det er absolut ikke noget, jeg er stolt af, men jeg er virkelig havnet i en lortesituation, som får at sige det rent nu. Ja, fordi det var jo ikke kun en, det var 6 gutter. Ja. Og det var den ene, som du var oppe og tot med. Han får så det her askebær, du rammer ham uheldigvis på kæben. Ja, eller på tænderen, munden, hvad man kalder det. Ja. Og han falder om med det samme. Jeg kan se, hans øjne lige store som tekopper, og det miljø kommer fra, jamen alle ved jo godt, hvordan man ser ud, når man har taget stoffer, så han var virkelig oppe at køre på et eller andet. Ja. Men jeg rammer ham så godt, at festen slutter der, kan man sige. Han besvimer. Og man kan sige, senere hen får du også at vide af din advokat, at det er en form for nødværge. Problemet er, at du fortsætter. Ja, vi vil køre den sag som nødværge. Problemet er, at de 5 andre gutter er jo så tilbage. Og dem begynder jeg så også at slås med. Okay. Og så falder nødværgen lidt til jorden. Også fordi de siger direkte til mig i retten, jeg anker den til landsretten, havde du nu bare stillet askebær og gået din vej. Siger, det er lidt svært, når der står 5 gutter tilbage, der også er sure på mig nu. Og vi kommer op og slås, og mens jeg slås med dem, sparker jeg ham. Han er ved at komme til sig selv igen, ham der får askebær i ansigtet. Og så sparker jeg ham, så mens han ligger ned. Og der siger de, så kan vi ikke køre nødværvsag. Nej. Hvordan har du det med, at du har forårsaget skade på et andet menneske? Jamen, dengang synes jeg jo lidt, at han selv havde købt billetten til det, men set i bakspejlet er det jo ikke okay, fordi han kommer jo slemt til skade. Ja. Det gør man, når man får sådan et kraftigt slag, og mister nogle tænder og noget. Men det er, jeg lægger mig fladt ned, men jeg er stadigvæk lidt, som jeg siger, hvis du presser vilddyr op i hjørnet, så ender med at bide fra sig. Ja. Og jeg giver ham 2 chancer til at jeg takker nej 2 gange, hvilket ikke ligner mig på daværende tidspunkt. Men det var ikke nok, og så kommer en 3. gang, og som jeg siger, det er sgu ikke for at drikke kaffe. Nej. Og så handler jeg så lidt i panik. Den her episode her, den sker jo faktisk efter, du har haft noget med M at gøre. Og der sidder der, eller der er jo så et politi episode, eller hvad man skal sige, hun har jo meldt dig til politiet, inden alt det her sker. Ja. På et tidspunkt, så skal du gøre dommen op, og du kommer så i retten, og der vælger, hvad skal man sige, det var det byretten eller landsretten? Det er jo byretten, du starter i. Ja, der vælger de jo at tage alle sager på en gang, eller hvordan? Jamen, der er gået så lang tid, jeg kan ikke huske hvorfor, jeg tror, det er noget med at gøre, at der er så mange sager, og så går der virkelig lang tid, før man kommer i retten. Den kæreste, jeg så får efter M, hvor jeg mener, at det er det, der ligesom eskalerer i hendes hoved, hvor hun virkelig bliver såret, hvor jeg beder hende om at gå sin vej. Det er hende, jeg er med på værtshuset. Men de laver en kombinationsstraf, fordi når man har noget, jeg tror, der er måske gået over 1 år for værtshuslagsmålet, og det med M. Men så hedder det en kombinationsstraf, så slår de det hele sammen. Ja. Og der får jeg 8 måneder i alt. Okay. Du har nu dykker vi ned i det lige om lidt, retssagen med M. For der er jo også noget, som er vigtigt, vi får frem. Men
du tager en god snak med en advokat, eller din advokat, som hedder Rasmus Amandason. Ja, som forklarer dig, hvordan de går ind og udmåler de her straffe her. Ja. Fordi det er jo sådan, du får at vide, de 6 måneder af dem, det er jo for grov vold i forhold til slagsmålet på værtshuset. Yes. Og det kan man jo sådan set godt forstå, for han kommer rimelig galt afsted. Ja, og der er også noget, der hedder slå med stum genstand, og det er jo så askeværet, ja. Så det er en grov vold-sag. Så har der 2 måneder tilbage, og det er jo den med M. Ja. Og kan du lige lave et lille regnstykke til os med de 2 måneder med M? For der er noget med, man får 50 dage for at true en i en telefon. Vidnetrusler hedder det, som sagt. Ja. Det siger advokaten. I det, jeg ringer ned, fordi, at, som vi snakkede om sidste uge, der giver det 50 dages fængsel på stedet at tro et vidne. Og det er jo at tro et vidne at sige, hvis ikke du trækker det her tilbage, de her falske anmeldelser, så slår jeg dig ihjel. Yes. Den giver 50 dage. Så har vi så kun 10 dage tilbage. Ja. Ud af hele min straf. Og det er for mild vold. Det er jeg kan ikke huske, hvad paragrafen hedder, men det er almindelig vold. Det vil svare til en spytklat i hovedet, en lusing-agtig. Det er der, vi er. Ja. Og hvis vi så dykker ned på, da I sidder der i retssagen, det der et eller andet sted chokerer dig, det er, da M sidder og skal forklare, hvad det er, hun har været udsat for i det der forløb der. Ja. I de 2 timer, for det har vi også snakket om. Det var 2 timer cirka, I var sammen, inden du kører ned til sin søster. Der tæller din advokat, han går faktisk ind og tæller, hvor mange gange hun er blevet slået på, både indenfor og udenfor, og i bilen og på vejen, og jeg ved ikke hvad. Ja, ifølge hendes vidneudsagn. Hendes vidneudsagn. Og der går din advokat ind og spørger hende ad, jamen er du, altså der hvor du bliver slået, er det med knytnæv? Ja. Og I kommer faktisk op på et tal, der hedder 237 gange. Jamen, jeg skal sidde udenfor, fordi hun er jo så bange for mig. Så jeg sidder i lokalet for sig og lytter retssagen på sådan en højtaler. Jeg skal lige høre det. Ja. Du er i retten. På det tidspunkt havde hun købt et hus. Ja. Godt. Så hun er bange for, jeg skal bare lige høre, hun er bange for at sidde i retten med dig, men hun vil gerne købe et hus 800 meter fra dig og køre rundt i byen og give dig fuckfinger. Godt. Jamen, jeg skal bare lige have det hele med. Jamen, hvis vi skal have det hele med, så er der også i forskellige byer inde på Facebook, der er det her noget, Camilla fra nu og senere hen, hun kunne gå tilbage og kigge. Hun er stadigvæk medlem af den by, der, hvad fanden hedder sådan noget? Ja, altså det er sådan noget grupper, hvor man er medlem af grupper, og der går hun ind og sviner mig til. Jeg havde en stor hund, mit et og alt, en stor Grand Danois-hund, hvor den løb op ad vejen, og så bliver jeg svinet til, men jeg er uden for pædagogisk rækkevidde, og bla bla bla. Jeg reagerer aldrig på noget af det, men igen, hvis man er bange, hvorfor vil hun så provokere mig dagen lang? Men jeg tænker også, som vi snakker om før, hvis man får et tilhold, så gælder det begge veje. Så allerede der, så træder hun jo faktisk over. Ja, hun går ud over, hvad hun må. Og dem har vi også screenshot af. Altså, det jeg fortæller er veldokumenteret, enten på papir, screenshot, billeder, video, alt har jeg. Havde du nogensinde forestillet dig, at du sad i dag i en podcast og skulle forsvare dig selv på den her måde her? Nej. Over for en ekskæreste? Et eller andet sted synes jeg også, at jeg er bange for, at det kommer til at lyde som om, at jeg sidder og hyler, du ved, jeg sidder, og det er synd for mig. Der er ikke noget, der er synd for mig. Jeg har gjort nogle forkerte ting, og jeg har været meget udadreagerende, men jeg synes eddermame også, at jeg har taget min straf. Ja, så synes jeg, uanset hvor udadreagerende du har været i et værtshusdagsmål, så synes jeg sådan set ikke, at du så oveni i hatten skal straffes for noget, som du ikke har gjort, og derudover sågar have en regning. Det her, det er jo en decideret regning for noget, der ikke engang er dokumenteret, du har gjort. Jamen, altså, du er ikke engang dømt for det heller. Jeg synes, det er voldsomt, og så er vi jo langt ude i, at du betaler jo du betaler jo ikke engang for noget som helst, som du har gjort her. Nej. Men for lige at vende tilbage til det, du spurgte om, du... Med de 237? Ja, men det er jo... Du sagde, at jeg lige skulle redegøre for... hun har jo gået ud og fortalt i noget i DR1, mener jeg, på fjernsyn, og alle steder på podcast, whatever, at jeg har fået 8 måneders fængsel for det med hende. Enten er det, fordi hun ikke har forstået det, eller så er det, fordi hun ikke vil forstå det, eller hun ikke har givet at indrømme, hvad det er. Men de 6 måneder, de er væk. De 50 dage ud af de sidste 60 dage, de er væk på grund af videnstrusler. Så er vi 10 dage tilbage. De 10 dage skulle jeg kun have fået for at slå hende 200.
vi kom fra advokaten af, jeg sidder i rummet ved siden af, nu springer jeg lidt rundt i det, men jeg er ikke så god til at huske, eller følge med i samtalen. Vi er tilbage i retssagen, hvor du sidder ved siden af, fordi hun vil ikke have dig med ind i retssagen. Nej. Han kommer ud og spørger dig ad, er det rigtigt? Ja, han har sagt, nu har vi nok point. De kan godt høre, at det her det er løgn. Ja. Hun har sagt, for jeg har talt alle slagene sammen, og så siger jeg, jeg ved, du kan få hende til at indrømme noget mere. Så gå lige ind, Amanda, og sige til hende, om det var direkte slag i ansigtet. Han går ind, han snakker meget lavt til hende, og hun sidder selvfølgelig og græder, og det er så skrækkeligt det hele. Og så siger han, alle de her forfærdelige slag, det var det i ansigtet. Ja, okay. Var det med knytnæve? Ja. Så råber han lige så højt. Det vil sige, du påstår, at Kenneth har slået dig 237 gange direkte i ansigtet med knytnæve. Og det er hun så nødt til at svare ja til, for det har hun lige svaret ja til i etapper. Så det siger hun ja til. Så siger han bare, så har jeg ikke mere. Ja. Så kan alle jo høre, at det er løgn. Det kan jo ikke lade sig gøre. Og så kan vi lige gå tilbage til, at du satte hende jo faktisk af nede ved hendes søster. Og der var der ikke så meget som et blåt mærke. Hun var på skadestuen, der var ikke så meget som et blåt mærke. Der var ingenting dokumenteret, der var ikke noget. Hun havde røde øjne, fordi hun havde ret, kunne hendes søster jo, altså der var ikke noget. Hvis du havde fået 237 slag med knytnæve i ansigtet, jamen sågar med lussinger, det ville kunne ses. Altså. Jamen, hvis jeg skulle have gjort det, så skulle jeg da smurt en madpakke, og det skulle jeg tage flere dage, før jeg blev fattig, og det er jo så urealistisk, som noget kan være. Ja. Det, jeg synes, der er så skræmmende ved det her, det er, at der sidder rent faktisk nogle ægte voldsoffer derude. Ja, der sidder rigtig som har været udsat for de vildeste ting. Ja. Og så irriterer det mig bare. Ja. Og nu taler jeg af begge parter. At der sidder de her offer, som rigtig har fået tæsk, og så sidder du, for mig er du et offer i dag, fordi du bliver, der bliver delt historie om dig, som ikke er sandfærdigt. Ja. Heidi, hvad fanden gør vi med sådan et retssystem, som går ind og fejler på den her måde her? Hvordan? Jamen, jeg synes jo, jeg synes, at der er noget paradoksalt i, at vi har et retssystem, som påstår, at vi skal have ting op på juridiske beviser, men så derudover, så handler det alligevel om et vidneudsagn, er troværdigt eller ej, eller det ene eller det andet. Men vi sidder faktisk stadigvæk med en dommerstand, en lægdommerstand, altså domsmænd, hvor ingen af dem overhovedet er uddannet, har haft kurser eller noget som helst i at afkode løgn. Der kan vi tale for eksempel statement analysis, som er en måde at afkode, og hvem der lyver, og hvordan de lyver. Så det vil sige, at de skal sidde og dømme. Vi påstår, at vores juridiske system dømmer på jura, men det gør det jo stadigvæk ikke, for det dømmer jo også på, om man kan levere tude nok eller lyve nok. Og de dømmer også for udseendet, fordi det er jo også en af de ting, vi har talt med dig, Kenneth, om at i og med, at du har tidligere i København, har du også haft en eller anden sag. Det var en lille domssag, med noget slagsmål ude på. Og du kommer jo også ind ad døren, tatoveret, og du kan jo godt umiddelbart, når man møder dig, tænke, hold da kæft, han kan godt se sådan lidt en rå, barsk fyr. Ja. Og det skal lige siges, du er hverken rocker-relateret, det har du aldrig været. Så det skal vi lige have på plads. Der er ikke noget at komme efter. Men det er problematisk det her, fordi som udgangspunkt, hvis vi har et system, der skal dømme efter troværdighed i forhold til et vidneudsagn, så skal vi også have dommere, der kan finde ud af at navigere i, hvad troværdighed er. Og det kan de ikke. Det er de ikke uddannet i. Fordi de dømmer efter jura. Så jeg synes jo, det er et problem. Jeg spurgte jo Amanda sådan, hvordan det kan være, at man føler nærmest, at man er dømt, når man kommer ind ad døren. Og det siger han, jamen det er meget nemt. De sidder med 500 sager om dagen. Hurtigt ind, hurtigt ud, videre. Og de går bare ind og kigger. Har han nogensinde været dømt for noget lignende? Ja, det har han. Godt, han har ikke lært en skid. Dømt. Så er det sådan set lige meget, hvor meget, selvom det er jo skrubt forkert, fordi der kan jo godt være en episode, hvor jeg ikke er skyldig. Men det er så grelt, at da jeg anker til landsretten, der kan jeg se dommerens bærbare computer, han sidder og læser Ekstrabladet, mens vi sidder og kører den her retssag. Det er simpelthen
en skandale, at de sidder på de taburetter der. Det handler om dit liv, og for ham, det handler om, at han allerede dømmer Kenneth på forhånd. Ja, ud fra både dit udseende og din fortid. Det kunne være, at du havde ændret dig. Fordi mange gange lærer vi jo af vores fejl. Jamen det handler jo ikke engang kun om at ændre sig. Det handler jo sådan set om, Kenneth, der aldrig nogensinde har slået på nogen kvinde, bliver oven i det faktisk egentlig dømt for at have slået på en kvinde, selvom at så kan vi snakke om, det kun er 10 dage ud af alle de her. Der er jo også noget, der er virkelig dårligt strikket sammen, det er, du kommer ind i retten, så siger de, han har slået ham der med Askebær, han er kommet vældig til skade, så kommer der en grædende pige bagefter. Jamen, jeg kan jo næsten ikke engang forsvare mig ud af det. De vil sige, jamen selvfølgelig har han tævet hende, og han er jo voldspsykopat ham der. Der er også noget andet, noget I nok ikke er klar over. Når nu man er i retten, så lige inden dommeren skal gå ud med domsmænd og finde ud af, hvad du skal i straf, så er de simpelthen så flink, lige læse alt op, hvad du har lavet, fra første gang, du har haft med politi at gøre, og det er lige meget om det er 15 år siden. Der er ikke noget, der er glemt. Så læser de op, Kenneth har kørt over for rødt, Kenneth har kørt uden kørekort, Kenneth har engang stjålet en slikkepind nede ved købmanden, og Kenneth har gjort alt de her ting, og det er det aller sidste, de får prændt ind i hjernen, inden de går ud af døren. Hvorfor? Hvad fanden har det med det her at gøre? Men det gør man bare i retssag i Danmark. Jeg kan ikke huske, hvad de kalder det, om det er under procedure, så aller sidste punkt, det er, at de læser alt op, og det er sådan noget med, at jeg har kørt altid været vild med race, så har jeg kørt forkert rundt i en rundkørsel i 95. Jamen, hvad fanden har det med det at gøre? Ja. Men det er jo for at male billeder af mig. Husk lige, hvor tosset han er i hovedet, inden I går ud og skal finde ud af, hvad han skal i dom. Det kan jo ikke gavne nogen. Det, jeg hænger mig i, og det siger jeg igen, jeg ved godt, der sidder nogle lyttere derude, der allerede har hørt nogle af de tidligere podcasts, det er igen den regning på 2,4. Ja. Fordi hvis vi skruer frem nu, du sad i fængsel, du sad din dom, du vil egentlig bare gerne videre i dit liv, og det er du også kommet. Du har jo et rigtig godt, netværk omkring dig, du har et dejligt familieliv, du har en god forretning og alt det der. Når jeg tænker på, hvordan det må have været som et chok for dig, altså det vi lærer dig at kende, dig og din kone, jamen det er jo ikke en hemmelighed, og jeg siger ikke det her, fordi nu vil jeg prikke til dig, Kenneth, men det er jo ikke en hemmelighed, at du har taget skade af det her, på en eller anden måde. Du har jo været op til noget lægeværk, du går ned med stress, der er dage, hvor du ikke arbejder normalt, der er dage, hvor du ikke spiser normalt, du har sidst, hvor vi faktisk skulle have mødtes, der måtte vi simpelthen melde fra, fordi du fik et kæmpe angstanfald. Ja, eller hvad man belastningsreaktion. Ja. Ja. Jamen, det ender faktisk med at besvime foran mine børn, og der kommer ambulancerne, og jeg tror faktisk, Camilla var inde på det i hendes podcast. Ja, det var hun også. Hun fortalte det, ja. Hvordan, når nu vi sidder her og åbner op for det her og snakker, hvad er dine følelser indeni? Og nu snakker vi ikke om din eks, men i det hele taget, hele det her forløb her. Jamen, det er jo bare, at man tror, man kan klare alt, og man er lidt af den gamle, hårde skole, men det er altså sådan noget psykisk. Jeg altid negligerer stress, men stress, det er godt nok, det er til, man selv prøver det. Det er ikke rart. Nej. Du kan ikke sove, du kan ikke spise, du kan ikke samle dig om noget, du har så ondt i maven hele tiden, du kan ikke passe dit arbejde, du kan ingenting. Første gang jeg havde stress, lå jeg nede i 4 måneder på min sofa. Jeg kunne ikke snakke næsten. Og det er ikke noget med, det var meget skal også lige siges, har noget med mit firma at gøre. Det er meget stressende job at være selvstændig. Det er jo hele døgnet hver dag. Og jeg er jo altid stået op klokken 4 om morgenen og arbejder 10 timer om dagen, også lørdag, også søndag. Jeg har aldrig haft en periode på 7 år, hvor jeg ikke engang havde ferie. Jeg havde fri juleaften og nytårsaften. Det var meget nemt at huske, når man skulle på arbejde. Hvor meget har det stresset dig, at du får den regning hen ad døren? Jamen, det er jo svært at veje op i procenter, eller hvad skal man sige, men det har i hvert fald ikke gavnet min stress. Men man er nødt til at prøve, som min gamle chef, der er min gode ven den dag, altid hjælper med at sige, du bliver nødt til at sætte mappen op på hylden. Sige, nu står den deroppe, indtil næste gang, vi skal kigge på den. For ellers så kan du ikke holde til det. Så tager vi mappen frem, selvom den er pisse nederen og til fat i, så kigger vi, løser det og sætter den ind på hylden igen. Og det er at prøve at lære at leve lidt efter. Og det hjælper selvfølgelig. Da vi lærer dig at kende, der fornemmede jeg i hvert fald, at du havde rigtig svært ved at snakke om de her ting, fordi det er noget med følelser at gøre. Jeg føler, at du er virkelig kommet langt
i forhold til første gang, vi taler med dig. Nu føler jeg, nu har I fået politianmeldt kvinden her. Ja. Du har fået en ny advokat. Ja. Er du begyndt at få lidt mere ro i maven? Ja, det er jeg også, når nu jeg snakker med jer, altså, og jeg kan høre, og især det med den nye advokat, hvor hun siger et eller andet sted mellem linjerne, at vi har virkelig en god sag. Altså, jeg føler så lidt, hvis ikke jeg kan vinde det her, så kan man ikke vinde sådan en sag. Jeg har alle mine argumenter i orden, jeg har alt på skrift, jeg har alt dokumenteret. Så hvis ikke at det her det ender i at jeg egentlig skal have mine 210.000 tilbage, mener jeg, for jeg har betalt yderligere for noget, jeg ikke har gjort. Eller hun ikke er, det er også en historie, hvor hun er kommet i skade med fingrene og skulderen. Det har jeg også på papir, alt virker igen. Et varigt men holder ikke op med, og et varigt men lægger lidt i ord. Det forbliver der. Ja. Så jeg mener, at den skal gå i 0, og så mener jeg, at jeg skal have mine 210.000 tilbage. Ja. Og så er sløjfet den regning på 2,4, som Civilstyrelsen har. Ja, den må Københavns Kommune, som vi så også taler om, den synes jeg sådan set, de må æde. Det må komme direkte ud af kommunekassen, fordi det er sådan set dem, der sidder med lorten der. Ja. Det er dem, der har kvaret sig. Så må de æde den. At de har lyst til at give hende en førtidspension og betale for det, det må kommunekassen sådan set selv om. Ja. Vi skal sådan set til at slutte af lige om lidt. Det var dejligt at have dig med, Kenneth, i dag. Det er dejligt, at jeg må komme over. Jeg kan nu godt lide at være i København. Det er så ja, det er jo det. Det er så hyggeligt, og jeg tror ikke, vi er helt færdige. Jeg tror, vi kommer til at lave mere podcast med dig i forhold til, at der er den her politianmeldelse. Lad os se, hvad der sker med den. Lad os få lytterne med på, hvad der sker fremadrettet i forhold til din nye advokat her. Hvad kommer der til at ske skred i den her fordi vi kommer ikke til at slippe den. Nej, og der er jo også ofre her på kryds og tværs, der støtter hinanden, og som kan validere hinandens historier, og det gør jo det hele også, hvad kan man sige, lettere for politiet. Og vi stopper jo heller ikke her. Det her, det er bare et afsnit ekstra, vi har lavet med Kenneth, og vi kommer til at lave flere afsnit i forhold til den falske frelser. Lige præcis. Vi skal til at slutte af. Ja, tak for i dag. Næste gang er det jo Kim Madsen, der er med, og det bliver jo også spændende. Og vi kommer også til at lave en podcast omkring de forskellige vidner, der har været i Kenneths lige præcis. Yes. Så godt. Det blev en kort en den her gang, men det var bare lige for at få en afslutning for den lidt længere, der var her i sidste uge. Så kan jeg lytte, og jeg ønsker jer en fantastisk god weekend. Pas godt på hinanden derude. Og Kenneth, tak fordi du kom til København og ville deltage i vores podcast. Ja, selv tak. I det hele taget, tak fordi du er så åben og ærlig. Og jeg synes, det er, at din sårbarhed kommer ud. Det synes jeg er. Og tak fordi man endelig kan blive hørt. Jeg er jo aldrig nogensinde blevet hørt, og jeg har egentlig bare tidet det ihjel. Lige meget hvor meget hun har prøvet at genere mig. Ja. Jeg har aldrig nogensinde gjort noget. Nu det nu, og det er lidt skræmmende, fordi jeg frygter, hvad bliver reaktionen fra hende, når nu det her kommer ud. Ja, det kan jeg godt forstå. Altså, jeg er ikke bange for, at hun kommer og slår mig ihjel, men jeg er mere bange for, starter vi hele balladen op igen, skal jeg høre på det her i 10 år mere, for det magter jeg simpelthen ikke. Forskellen er bare den her gang, der har du flere. Og du er ikke alene længere. Du er ikke alene. Der er flere, der validerer din historie også. Ja. Kære lytter, tak fordi I vil lytte med i dag. Heidi og jeg vil gerne ønske jer en rigtig god weekend. Og husk, vi vender tilbage på næste fredag med endnu et afsnit. Pas godt på hinanden. Hej hej.